Skål. Skål. Ja. Skål. Og hvad er det, I hedder? Nye Centrum Venstre? Nyt Centrum Venstre. Det er et nyt parti, som er på venstre siden. Det politiske spektrum. Ja. Vi er blevet til for nogle måneder siden med det formål at sætte fem vigtige punkter på dagsordenen. Vi har ikke tænkt os at svare på alle Københavns og Danmarks problemer. Det handler om at sætte fokus på fem vigtige områder for os. Okay. En af de vigtigste er de frihedsværdier. Vi mener, at de vestlige frihedsværdier er under angreb. Vi arbejder også for, at den danske velfærdsmodel skal udvikles og overleve. Vi arbejder for en bedre international samarbejde, så det ikke bliver kun topstyret EU og dysfunktionel FN, som vi har på dagsordenen i øjeblikket. Hvad er de to andre? Hvad er de to andre? Okay. Hvad skal man huske på? Altså man kan sige, nu er der kommet sådan noget som Veganerpartiet, ja. Og dem ved man, hvad de står for. Man ved, ja. Hvad Stram Kurs står for. Ja. Men altså på den måde, så har man ligesom sådan, de har ligesom sådan, man kalder det issue voters. Ja. Dem, som stemmer i dag, ikke? De har én ting, som de virkelig brænder for, og det er det. Hvad er, hvor er vi hen? To ting. Og det er Razzella og Hanna, som der er i... Altså, der er to vigtige ting. Razzali er vores første assimilationsordfører. Ja. Og det er første gang i Danmark, man har sådan en ordfører, som ikke hedder integrationsordfører, men assimilationsordfører. Vi synes, at der skal fastholdes et sammenhængende samfund uden parallelle samfund i Danmark. Vi bor her på Nørrebro nu, og det er så smukt og så skønt. Men der er steder i Nørrebro, hvis du og jeg skal holde en samtale, så kan der jo være nogen, der kommer og spørger os, hvad er det, vi skal snakke om, og hvorfor og så videre. Og det har jeg selv oplevet. Det gider vi ikke at finde os i. Men hvis du skal have det vigtigste for os, det er at fastholde ytringsfriheden og retten til at være sig selv uden social kontrol. Og kunstig stilling. Det er de to vigtige ting i forhold til vores vestlige værdier. Men det er der jo andet... mange partier, der har, ikke? Det tror jeg ikke på samme måde. Ytringsfrihed, det siger, hvem siger, at der ikke skal være ytringsfrihed? Der er mange mennesker, der bøjer det, vi bøjer det ikke. Om det er jo fordi, at man snakker om, at der skal være sådan en vis respekt, at man ikke skal bruge den. Man skal ikke bruge den til at svine andre til. Ja, er det ikke det handler om? Hvem bliver svindet til? Nå, men hvis jeg har jo en racismeparagraf, det ved jeg. Jo, men der er vel nogen, der... Altså, eksempelvis snakker man vel om... Der snakker man vel om, at Paludan, han har været ude i at bruge ytringsfriheden til at svine folk til. Hvorfor så syger man ham ikke? Hvorfor man hvad? Man har jo en retsstat i Danmark, så kan man jo sagsøge ham. Jeg er totalt uenig med Paludan. Men Boris Paludan er et problem og afslører et problem. Paludan ville ikke være blevet til et problem i Danmark, hvor ville ikke have fået så meget opmærksomhed. Hvis han sad der og brændte en bibel, ville han blive udsat for vold? Nej. Så fordi han er et problem, fordi han er racist. Han er racist. Og han afslører et problem, fordi han påtaler og afslører den voldskultur, der eksisterer blandt nogen på indvandrermiljøer. Vi bliver nødt til at se, at det er sådan, det hænger sammen. Ikke? Mm. Og det andet, når de taler om, hvad det er for nogle mærkesager, som vi synes er meget, meget vigtige. Vi synes, at der er for meget topstyring af dansk politik. Alt foregår i Christiansborg, eller på Christiansborg, og alt foregår top-down. Og det har vi kunne se. Vi synes, det er vigtigt, at i højere og højere grad, man hører danskernes mening via nogle folkeafstemninger. Mm-hmm. Så det er de to vigtigste punkter, som vi har på dagsordenen. Det er de to vigtigste, og det er så igen,
ytringsfriheden og altså de vestlige grundlæggende menneskerettighedsværdier, således at vi ikke finder os i social kontrol, i voldskultur, som eksisterer blandt nogle unge med anden etnisk baggrund. Min egen nevø, som er med arabisk baggrund, blev overfaldet af to araber, fordi de synes, at han var for tætgående med en, altså sprogligt i forhold til en af deres søstre. Men så, der har jo været, man kan sige, der har jo været vold i altid. Nej, Boris, det har der ikke været. Og i alle steder i verden? Nej, Boris, det synes jeg ikke, det har der. Det synes du ikke? Nej. Jeg voksede der for eksempel op i 70'erne, der var det der meget sådan med, der var det grønjakkerne, man var bange for. Ja. Som jeg var også bange for grønjakker. Ja, så derfor der siger jeg, at der jo altid eksisteret, og det vil der vel til altid. Så du mener ikke, at der er ikke nogen problem blandt nogle indvandrermiljøer, som overtager bandekriminalitet? Har der været skyderier i København i 70'erne? Ja, der blev de skød i sin tid med sådan en torpedo i sådan en sommerhus, da der var kampe mellem Bullshit og Hells Angels i sin tid. Ja. Ja. Så jeg tænker bare, om det ikke er et spørgsmål om ulighed mere end det har noget med... Altså, vil der ikke altid være en vis portion kriminalitet i samfundet? Jeg mener det ikke. Jeg mener, der er, og det kan man tydeligt sige fra statistikkerne, og også fra mediernes dækning, og også fra reaktionen fra mange, der bor i nogle af de her belastede kvarterer. Der er en del kriminalitet, som gør folk utrygge. Mm. Og hvis det er sådan, at selv når vi har en ren socialdemokratisk venstrefløjsparti, der påtaler det, så er det mærkeligt, at du kommer og siger, at der ikke er et problem. Jeg siger ikke, at det ikke er et problem. Jeg siger bare, at det er mærkeligt. Det er mere, om du tror, at vi kan få problemet løst. Hvis Mia Kjærsgaard siger det, eller Nye Borgerlige sagde det, så forstår man det godt. Men det er altså Mette Frederiksen, socialdemokrat, som siger det og påpeger det. Jeg har arbejdet med integration igennem 30 år. Det er noget, som vi ved. To tredjedel af indsatte på vores fængsler er med etnisk minoritets baggrund. Det må afspejle andet, end at politiet ofte fokuserer på etnisk minoritets baggrund. Det ved jeg. Jeg har været selv udsat for det. Altså, du stiller ikke mine blåøjede danskere. Jeg har arbejdet med integration. Jeg ved, hvordan det er. Men altså, det skylder et problem, Boris. Mm. Det gør det. Jo, men jeg mener, der er også mange sorte blandt indsatte i USA, ikke? Ja. Og der er det jo ikke noget med islam at gøre. Hvem har nævnt islam? Nå nej, men det har jeg jo læst. Nu har jeg jo læst en del af jeres, hvad I har skrevet om på jeres hjemmeside. Ja. Og jeg kan se, at det er I klart islamkritiske. Ja, det er vi. Ja. Ja, vi er islamkritiske. Ja. Fordi vi mener ikke, at nødvendigvis almen kriminalitet er skyldes islam. Vi mener politisk motiveret angreb på nogle af vores værdier. Din ret til at stå her og mene noget helt andet. Min ret til at stå der og mene, at islam er kvindeundertrykkende og skulle sige det, bliver faktisk undergravet i højere og højere grad. Men er det så ikke, altså så har vi jo Nye Borgerlige, og vi har Stram Kurs, og vi har vel DF i sin, altså så det derude er. Nej, men det vi synes er vigtigt, det er jo, at mange mennesker, som inderst inde, er faktisk på venstrefløjen, og inderst inde vil velfærdsstat, og inderst inde vil solidaritet, og inderst inde ikke vil afvikle velfærdssamfundet, men som bliver presset til at stemme på de her partier, fordi, som du selv siger, der er den der single issue tendens, altså når det er menukortet, der bestemmer, om du er om du stemmer på den ene side eller den anden i forhold til Veganpartiet, så er der i højere og højere grad folk, som er faktisk venstrefløj, som stemmer på Nye Borgerlige og på Dansk Folkeparti, fordi de synes, at der er en udvikling, der rammer Danmark, som de føler sig utrygge ved. Som de synes er det vigtigste. Og som vi synes er vigtigt. Vi synes, Danmark er et smukt land. Vi synes, Danmark er et åbent samfund. Vi synes, vi har fået... Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Libanon. Libanon? I 86. Ja.
og vi har oplevet at en del racisme, det kan jeg fortælle dig, vi har. Folk spyttede mig på gaden, overfaldt mig, you name it, I've got it. Men de er jo nogle få mennesker i forhold til, hvad jeg og os, Razali, har været udsat for blandt vores indvandrergrupper af social kontrol. At vi skulle mene, hvem vi skal have kærlighedsforhold til osv. osv. Og det er oplevelser, som vi synes er vigtigt at fortælle om på en anstændig måde, uden at generalisere og uden at få stigmatiserede personer på en anden etnisk baggrund. Vi taler deres sag, fordi vi synes, der er i højere og højere grad Boris en værvelse af de her muslimske grupper og unge til politisk dagsordner, som de bliver fristet af på grund af blandt andet den sociale forarmelse, som de findes i. Så det I kalder jer, det er i lyserøde? Vi er mit centrum. Vi går ind i partiet for bedre velfærdsstat end den vi har. Vi vil ikke afmontere velfærdsstaten. Det vigtigste for os, det er, at vi sørger for, at alle i det her land får den behandling, som vores rigt samfund er i stand til at levere. Pensionisterne, studenter, handicappede, og nu har vi jo set også de ældre pleje, hvor forfærdeligt det går til. Vi skal bygge vores samfund. Jo rigere vi bliver, jo mere skal vi bygge det her velfærdssamfund. Men nu, kræver... er vi, I er jo to her. Ja. Ja. Så hvad siger du til alt det her? I forhold til? Jamen i forhold til, hvad er visionerne for København her frem? Altså, hvis du skal være assimilationsordfører, ja. Hvad skal der så ske? Hvad der skal ske? Jeg tænker, at man skal tættere på forældrene, helt sikkert. Det er helt sikkert forældrene. Nu er jeg selv uddannet pædagog, blandt andet som socialpædagogisk konsulent, og der ser jeg, at det helt sikkert er forældrene først og fremmest, der har en rolle. Hvis man ligesom kunne finde nogle tiltag, der har at gøre med forældrene, hvor vi kommer tættere på dem, så de bliver ligesom en slags bro, altså hvor de ligesom kan nå de unge meget bedre, ikke? Fordi de er jo de primært først og fremmest, ikke? Så vi kan komme med vores indsatser som socialpædagoger med speciale i social udsathed, men det er først og fremmest forældrene, der der har man jo så lavet sig nogle strafaktioner med, at man fratager dem forskellige former for ydelse, hvis børnene de ikke møder op i skole. Der er forskellige. Er det den måde, I forestiller jer det på? Nej, det er helt sikkert gennem dialogen. Altså, jeg tænker aldrig, at straf det er vejen frem. Slet ikke. Det er helt sikkert dialogen, og det kan godt være, at det er noget, der tager tid, men vi er simpelthen nødt til skridt for skridt, altså om det så er en vis tid, det tager, så er vi nødt til at ligesom have den her tålmodighed også, men være målrettet i forhold til det arbejde, have klar fokus, fordi vi oplever i mit arbejde blandt andet, der oplever jeg rigtig mange unge piger, der bliver udsat for social kontrol, og hvor forældrene, man ser tydeligt, at det stadigvæk er en opdragelsesmetode, som passer bedre til de muslimske lande, ikke? Ja. I den her unge alder, altså det, identiteten, ikke? Altså hvor de står og balancerer mellem to forskellige kulturer. Det ser vi til dags dato. Mm. Ja. Men hvis jeg må tilføje en vigtig ting, Boris. Alle partier har sådan nogle stikindsatser. Så som du har set her, vi skal lave noget med unge. Så når du siger til dem, det er vigtigt at arbejde med unge og forebygge school drop-offs, kriminalitet, bander osv., så siger de, for at gøre det, så skal du arbejde med forældre. Ja. Og så kommer 2-3 år efter, så laver de noget med forældre, og så glemmer de unge. Der er ikke nogen. Jeg har været formand for Integrationsrådet i Københavns Kommune i 5 år. Og det er simpelthen hauser butik. Hver eneste dag, så kommer med et eller andet. Det sidste for eksempel, nu hører vi, at kvinderne bliver fastholdt uden for arbejdsmarkedet, fordi hvis de får børn, så får de et børnetjek og så videre, og så kan de få fri fra at gå på arbejde. Ja. Så der er,
der er ingen, der har en helheds... orienteret. Jeg vil gerne lave, ligesom jeg foreslår, for en helhedsorienteret integrationspolitik, der starter først med to vigtige ting. Bolig. Der skal være en særlig god bolig indsats, således at mange personer med indvandrerbaggrund også får lov til at flytte. Hvis du vidste, hvor hårdt for en person med indvandrerbaggrund at få en banklån. Hmm. Og så bliver de ved med at bo i de der sociale boligkvarterer. Ghetto. Vi skal arbejde, vi skal justere vores system på den her måde, at vi så meget som muligt presser nogen med indvandrerbaggrund til at komme i gang med arbejdet, og samtidig presse arbejdsgiverne til at tage imod dem. Hvis jeg tager dig på Østerbro, bare en sidste ting. Ja. Tag dig på Østerbro her i dag, så kan du se den ene gruppe af arbejdende folk efter den anden, og de er alle sammen hvide danskere. Hvorfor kan vi ikke åbne vores rakker dertil? Du får jo til at lyde også som om, at I er sådan issue-agtig omkring det her. Ja. Fordi der er jo mange andre, heldigvis, problemer i det danske samfund, og ikke mindst det også i København. Ja. Ikke? Altså, vi har mangler natur, der er forurening, der er for meget... Ja. Der er alle mulige ting, som der er mindst lige så vigtige. Ja, det er rigtigt. Men altså, det der sker, bruges du taler med dem, der arbejder og brænder, for de her ting, men vi har en miljøordfører, Lars Dios, og han er også veganer. Må man godt det? Hvad siger du? Man må godt være veganer i jeres parti. Ja, men folk må gerne være hvad andet de har lyst til. Det eneste, de har været, det er racist og homoseksuel. Ja, det er jeg selv. Nå. Okay. De må være hvad, folk må være venstreorienterede, radikale, hvad andet de er. Det vigtigste for os, det er, at man ikke bruger politik som et redskab for indoktrinering af andre, eller som Paludan gør, for at diskriminere andre. Jeg synes for eksempel, jeg har sagt det i vores første pressekonference, jeg synes, det er et stort problem, at vi har en person, der taler om masseudvisning i anno 2020, og at han får politibeskyttelse for at få det. Men jeg synes alligevel, det er et problem, at han ikke kan stå og lave hans forfærdeligt cirkusarbejde uden at blive troet på livet. Altså det han gør skal være strafbar, men ikke med død og ikke med vold. Det gør vi ikke. Selv hvis du slår mig ihjel, så skal du ikke straffes fysisk, så skal du komme igennem en retssag, og så skal du dømmes, og så skal du ind i fængsel med det formål, at du kan rehabiliteres til samfundet. Men jeg mener bare, hvad ellers end det? Altså, hvad er visioner for København? Lad mig fortælle dig. Hvis du læser det der, det der hedder politireform, og tro mig, det er vigtigt. Det, der sker både på Københavns Rådhus, hvor jeg har arbejdet, og også på Christiansborg, hvor jeg har haft en del arbejde, det er, at vi har en elitær samfundspolitisk kultur. De her mennesker lever et helt andet liv end de almindelige borgere. Og det er vigtigt, at vi mener, det er vigtigt, at borgerne i højere og højere grad får lov til at bestemme over deres liv. Og det er blandt andet ved at indføre en form for folkeafstemninger, også i København. Og det er det, som meget ofte har vi manglet i Danmark. Folkeafstemninger? Ja, folkeafstemninger. Ja, vi mener, det, at folk skal... Det er eller kommunalvalg? Ja, men, ja det har vi jo kunne gøre i forhold, kan du ikke huske, i forhold til lokalvalg, altså lokalrådene. Vi kunne lave, altså lad os nu antage, at vi vil gerne have nogle bilfri zoner, eller lad os antage, at vi skal have København fri for det ene eller for det andet. Så skal det være muligt at stemme om de her issues, og ikke kun til politikerne, til kommunale valg, hvor der er så mange andre ting. Skal man så stemme? Nej, altså... Så det er dem, der stemmer, der bestemmer? Ja, altså en slags lokal valg om emner. Folk gider jo ikke at stemme, hver gang der skal sættes et nyt lyskryds op. Eller ja, selvfølgelig skal det ikke, men til vigtigt... Så det, jeg mener, det er, at man bliver jo nødt til ligesom at have en,
en vigtig ting. Altså, vi stemmer jo dem her ind for, at de kan tage nogle beslutninger. Men for, du stemmer, det skal der være i højere grad, så beslutninger ikke bliver taget i de her mere eller mindre lukkede kredse. Mm. Det er en måde, jeg ved ikke, om du skal bruge det. Jeg har sagt, at det er en af de ting, som jeg kunne godt lide med Paludan, det er jo, at han bragte politik tilbage til gaderne. Jeg husker, da jeg kom i 80'erne til Danmark, folk demonstrerede, folk var på gaden, og vi holdt møder i på Nørre Allé. Altså, nu er det sådan, at det eneste, vi gør, det er jo likes på Facebook. Ja, men det er jo lige så godt. Nej, det er ikke det samme. Likes på Facebook, masse medier og journalister. Hvad er jeres plan med det? Fordi I skal jo gøre opmærksom på jer selv, og eftersom I ikke har det der, man ligesom husker jer på, som én ting. Ja. Hvordan har I så tænkt jer at gøre opmærksom på jer selv? Det har I har jo én kendt person, ikke? Ja. Det er ham der, Akai. Ja. Han er den eneste, som man ligesom man har et forhold til, på godt og ondt, er der i øvrigt mange, der vil sige. Ikke? Ja. Men han er jo ligesom trækplasteret indtil videre, kan man sige. Ikke? Ja. Men altså, det, der er vigtigt for os, det har været svært, at vi startede i coronastid. Det synes jeg, man skal sige, at vi har brugt det. Vi vil meget gerne begynde at lave de her events, hvor vi kommer til at tage på vælgerne. Og er det sådan noget på gadeplan, eller hvor I skal ud og lave sådan noget? Ja, men det har været virkelig svært. Vi synes, taget i betragtning, at vi er et nyt parti og under corona, og som du selv siger, det er ikke en single issue parti, som vi er ikke, når jeg skriver noget om omskæring, på min Facebook, så kommer der 100, folk, eller veganer, så kommer der, der er sådan nogle ting, som mobiliserer folks følelsesmæssigt. Ja. Det er trend. Det er trend, og selvfølgelig kan vi så ligesom Nye Borgerlige blive ved med at lange ud efter islam og muslimerne, eller ligesom Stramkors, det gør vi ikke. Men når man hverken er i et stort parti, ligesom Dansk Folkeparti, der kommer og siger, jeg har løsningen for hele samfundet, ej heller ikke en, der siger, jeg har løsningen for et stort problem, så kan vi jo ikke placere os. Men vi synes, det er vigtigt, at vi ser folk med indvandrerbaggrund forsvare det Danmark som det åbensindede samfund, som vi er og har været og skal blive ved med at være. Dog med både at lange ud efter dem, eller Stramkors, som taler om udvisning i Danmark af muslimer. Vi bruger også for meget tid på at tale om det, kan man sige. Ja, man bliver ved. Man bliver ved. Hvem er jeres vælgere så? Hvordan ser det ud? Vi synes, det er hovedsageligt socialdemokrater og venstrefløjsvælgere, som har givet op på venstrefløjen og tog til højrefløjen, fordi de synes ikke, at man har taget indvandringsproblem alvorligt. Og vi synes, det er især folk, som er træt af den elitære måde, som man driver samfundets på. Så prøv at forestille dig, at vi er midt i corona. København er ved at blive næsten lukket igen. Og hvad snakker vi om? Vi snakker om en magtkamp i et parti, baseret på, at en mand har lagt hånd på låret af en pige for 12 år siden. Er det ikke fordi, at vi er et parti, der tager kvinders rettigheder meget seriøst? Altså, det er jo ligesom, hvis du nu snakker om islam og sådan noget, så noget af det, som vi ligesom har tilkæmpet os i Danmark, hvor vi ligesom er foran resten af verden, det har vi i hvert fald synes før i tiden, det har netop været omkring kvinders rettigheder. Og derfor er det jo en meget ideologisk diskussion om, hvor meget skal en mand kunne tillade sig over for en kvinde. Det er det, det handler om. Men jeg synes, det er kørt for langt. Jeg synes, det er kørt for langt. Jeg har mit på det tørre, fordi jeg er bøsse. Og foregår der vel også krænkelser? Ja, men der foregår krænkelser, men der er ikke magtkampen, der er ikke magt. Altså, det der gør, at mand, kvinde og sexisme og seksuel chikane ofte bliver så krænkende, det er jo magt. Det er følelsen, at kvinden ikke kan forsvare sig på lige fod over for en mand. Og hvis du kan sige de fleste sager, så handler det altid om en mand i en stærkere position over en Jeppe Kofod-sag, en ældre
vigtig person. Har vi Weinstein, altså nogen, der bruger deres magt for at tilegne. Og det er der jo mindre, i mindre grad, altså de to mænd typisk og så videre. Der findes også, man hører jo med alle mulige, med Rock Hudson i sin tid og sådan noget. Ja, du kun får roller, hvis du... Ja, det er sagtens, altså man har forsøgt at lave det med ham frisøren Knudsen, at han kan være grænseoverskridende. Men der, det er ikke det samme, den får ikke den... altså hvis du siger selv om kunst, du sagde selv i dit spørgsmål, om det er kunstig sætning, det er fordi kvinderne er blevet træt af, at de bliver ved med at blive gjort til et sexobjekt, også på arbejdsplads. At der er altid en eller anden forventning. Men synes du ikke, det er vigtigt, du siger, det er i forhold til corona og Trump synes, og alt muligt, så siger du, at så bruger vi så meget tid på jamen, at tale altså, at hele vores medier går i overgear over noget, som er så banalt og som foregik for 12 år siden. Hvis det er det, som det er. Men vi ved, at det handler også om magtkampen mellem fløjene osv. Men altså, det igen, politik skal væk, eller skal delvis ud af Christiansborg. Det har det altid været i Danmark. Vi har haft, eller man har haft andelsbevægelse. Men så flytter det ud på netop Facebook, gør det ikke? Ja, men jeg synes Facebook er, indtil videre, synes jeg, at Facebook har været... 2 sekunder. Ja. Vores indtil videre, synes jeg, der er et bestemt sprog på Facebook. Du ved det selv. Folk er meget mere bestandte. Folk er meget mindre lyttende. Folk kan sige ting, som de ikke siger, faktisk, fordi de sidder der på toilettet og er lige har forstoppelse, så kommer de til at sige noget forfærdeligt. Det er ikke den samme samtale. Hvis vi foretår det her på Zoom, så er det ikke det samme. Nej, men i forhold til, hvordan det var for 30 år siden, hvor det eneste, det var i viserne frem og tilbage, og så var der nogle få meningsdannere i fjernsynet. Ja. Nu har vi jo på en eller anden niveau også, altså, jeg tror, folk er der mere involveret end nogensinde. Der er både, og, men jeg husker, at dengang... sådan er det. Ja, jeg husker dengang, hvor ofte folk mødtes i de fælleshus. Altså, folk havde fælleshuse. Der var, jeg husker fra slutningen af 80'erne til slutningen af 90'erne, der var ikke en kommune i Danmark, som ikke har inviteret mig til at tale om indvandrere, om flygtninge, om... Folk var diskussionsivrige, debativrige. Nu kan du ikke, altså... Gider det ikke at høre mere. Nej, det er mindre altså, interessant. Og så er det spinning, altså det er spindoktorernes verden, mere end nogensinde. Fordi det er det spin, som du kan lægge på en historie, hvordan du kan præsentere det med flere kontakter her eller der, og så kan du komme ud, og så er det politik. Det er den her virkelighedsfjern politik, som vi har, som vi skal leve om. Vi er små mennesker, men jeg ved virkelig, at vi rammer en plet, når vi taler om det. Vi har for eksempel, hvorfor er det sådan, at vi skal tale om Østergaards krænkelsessag, og ikke om vores overborgmester, altså systematisk veldokumenteret krænkelsesadfærd. Det har der jo været. Tør du at bevæge dig ind i det? Ja. Hvorfor skal der være regn og sol på samme tag? Ja. Altså, hvis vi skal gøre op med sexismes og krænkelseskultur i politik, så må vi tage det over hele linjen. Ja. Ikke? Og så synes jeg også, at jeg ved, at journalister kan være meget krænkende over for deres kvindelige. Altså, man skal kigge i sin egen barm, og det har journalister indtil videre ikke gjort. Jeg har været med journalister i Beirut, jeg kan nævne navne, som insisterede på at komme på en bordel. Og det må man ikke. Nej, jeg synes, det er mærkeligt, fordi alle ved, at i bordellerne i Mellemøsten, der er det er jo trafficking. De har ikke benyttet sig af... kvinder på bordellerne i Mellemøsten er så nogen, som er næsten tvunget til at sælge deres krop. Okay. Så at du kommer der som udsendt, for de er og kommer og drikker på sådan en bordel, uden at benytte dig af andre tjenester, i sig selv er jo... Det er ikke så godt. Du godkender stedet, og det viser en form for manglende etik, ikke? Så. Det bliver simpelthen det. Ja. For nyt centrum venstre.
tak skal du have, til Boris. Borgerrepræsentation, eller til, er det ikke rigtigt? Vi stiller både til kommunalvalg og til, til folketingsvalg, inshallah. Ja. Tak for det.